danske regering, som udstikker rammerne for dit arbejde. Men hvad brænder du personligt for i forhold til de dansk-tyske relationer? Jamen, jeg brænder for at få lov til at være med til at skabe endnu bedre og tættere forhold mellem Danmark og Tyskland. Danmark og Tyskland har historisk så tætte forhold, som man overhovedet kan have, kun måske overgået af Sverige. Så det er bare i dag med den nye rolle, som Tyskland spiller, en absolut drømmepost at få lov til at arbejde med de prioriteter. Det Danmark satser på, det er selvfølgelig både det økonomiske, det politiske, det handelsmæssige, men også det kulturelle samarbejde med Tyskland, som altid, vi har haft igennem de sidste 100 år, en meget, meget stor markedsandel i Tyskland. Jeg tror, at Tyskland har haft måske 22% af dansk eksport, men også kultur, vores historie, vores sprog, vores uddannelser, fast forbindelse, Femern Bælt, det er nogle meget store projekter. Så der er virkelig noget på alle områder at få lov til at arbejde i. Det, som det, jeg glæder mig over, det er at få lov til at få så stor en opgave, så spændende en opgave, som også synes at have så store resultater, fordi vi jo netop har Tyskland som vores største eksportmarked. 150 milliarder kroner om året, det er en meget, meget stor del af dansk eksport, og derfor en stor del af dansk økonomi. Jamen, der er i selve Femern Bælt-projektet nogle meget store udfordringer, fordi den tyske side, på grund af deres regler i en forbundsstat, med særlig gode muligheder for borgerne og for andre grupper for at deltage med høringssvar, kan måske stille mange spørgsmål til sådan et projekt. Der skal vi ud og understøtte den danske regering og Femern Bælt AS's oplysninger, forsøge at give perspektiv på, hvad det er for en forbindelse, hvad den betyder for regionen, for Danmark, for Nordtyskland, for Tyskland, hvordan København, Hamburg, Lübeck, Rostock, Kiel, men også Berlin kan få konkrete muligheder. Så vi skal ud og prøve at mødes alle aktørerne i det her. I går aftes mødte jeg med Rostocks gamle overborgmester i et par timer. I morgen mødes jeg med Hamburgs borgmester. Så vi skal ud og prøve at skabe en større interesse og en større prioritering hos de tyske myndigheder. Det er en meget vigtig opgave for os sammen med alle de danske kommuner og regioner. Tak skal du have. Selv tak.